Hvilke af disse kurser er for voksne, der er ordblinde kurser? Bliver eleverne testet i den danske folkeskole? Ja, i 8., 9. og 10. klasse. Hvem godkender dagplejere? Det gør kommunerne. Hvor lang er uddannelse på et erhvervsakademi? Det er enten 2 eller 3 år. Erhvervsakademi, jeg siger 2 år. Hvilke 2 broer skal man betale for at køre over i Danmark? Storebæltsbroen og Øresundsbroen. Hvor mange af lønmodtagerne er medlem af en A-kasse af ca. 70%. I privatskoler er det ikke tilladt at gå eller cykle. Privatskoler er falsk, det er tilladt. Hvem skal have et ansættelsesbevis? Det ved jeg ikke. Alle, der arbejder mere end 20 timer om ugen? Eller mere end 8 timer om ugen? Jeg siger 20. Det kan godt være fuldtid. Det ved jeg ikke. Hvad er den maksimale tilladte promille, når man kører bil? Det er 0,5. Hvad farve har det danske sundhedskort? Det er nemt, det er guld. Hvor kan man ansøge om at få udstedet et dansk kørekort? Borgerservice. Hvad kan man gøre, hvis man ikke vil aftjene sin værnepligt? Søger om aftjene værnepligten som militærnægter. Hvilken regel gælder ikke for ægteskabet i Danmark? Man må kun have en af gangen. Man må ikke gifte sig mod ens vilje. Man skal være fyldt 21. Man kan være gift med en person. Hvad hedder Danmarks 5 regioner? Hovedstaden, Sjælland, Syddanmark, Midtjylland, Nordjylland. Nej. Er det? Måske det? Det er ingen, der hedder Øerne, er det? Det er det. Cirka hvor mange voksne er medlem af et politisk parti? Det er meget små, jeg siger 0,05. Hvad er den hårdeste straf, man kan inddømmes i Danmark? Fængsel på livstid. Hvor tæt er det valg til Europaparlamentet hver 5. år? Hvornår foregik Koreakrigen? Det var 1949. Cirka deromkring. Krig i Korea. Jeg siger det. Europarådet er en selvstændig organisation. Hvor mange europæiske lande består rådet af? Altså det er ikke 27, fordi det er hvor mange medlemmer af EU. Det kunne måske være 37. Jeg er slet ikke sikker. Er det 47? Jeg siger 47. Hvor i Afghanistan blev de danske soldater sendt i 2002? Det var den sydlige Helmand-provins. Hvornår startede det europæiske samarbejde? 62, 52. Hvornår blev Danmark en del af FN? Det var 1945. Hvornår blev Thomas Vinterberg født? Det var 69. Hvilket universitet var Ludwig Holberg professor ved København? Danmark og Norge fortsatte i unionen sammen. Hvornår stoppede det? 1842. 24. Jeg ved faktisk ikke, men vi får se. Jeg lavede 3 fejl. Okay. Hvem skal
have et ansættelsesbevis, eller det arbejder mere end 8 timer om ugen. Okay. Hvilken regel gælder ikke for ægteskab? Okay. Så det er meget svært for mig, at når det står ikke og ikke igen. Okay. En regel, der ikke gælder, man skal være fyldt 18 år, faktisk. Og selvfølgelig gælder det, at man ikke må gifte sig mod ens vilje. Og den anden var Danmark, og nu er jeg fortsat i union sammen. Hvornår stoppede det? I 1814. Okay, så nu har jeg lært det. Hvor mange vil du få rigtigt?